Kan jeg lave en Bens Minde-video? Jeg kan faktisk uploade det direkte til YouTube. Det er min mis. Og det er også, altså nogle gange så går han helt over en anden frost, og så... Der skal ikke meget til at forvirre ham. Der skal ikke meget til, at han panikker ind i den der. Puh, han skal bare løbe. Men det er ikke så slemt, som jeg troede, det ville være. så langt, så godt. Jeg vil op og se, at han får lidt mere tillid til dig nu. Hvad vil du sige med sådan en hest? Vil du anbefale, at den kommer i træning eventuelt ved dig for en periode, for at det bliver bedre? Eller? Det kommer an på, hvor langt Henriette kommer i dag. Ja. Jeg tror godt, hun kan arbejde med ham selv. Ja. Det tror jeg sagtens. Det kan jeg godt sagtens arbejde med ham. Hun er bange til at håndtere at vende rundt og sådan noget. Ja. Når der ikke er nogen. Yes. Så når jeg er helt alene med ham, Ja. så kan jeg sagtens komme til lyst, og så kan jeg også gøre det uden snor på. Yes. Men Han panikker hurtigt. han panikker rigtig hurtigt. Og jeg skal ikke gøre ret meget forkert. Så sidder han deroppe. Før så er han Ja. deroppe, og Vincent fisker. ej, han lige kørt. Ej, kan jeg høre? Den tager vi. Din far. Nu træk en ny. Træk en ny. Hvad har de vundet? Det er lige meget, det er Hvad har de vundet? Hvad har de vundet? Kun fordi igen, nogle gange vi samler låte ud for hver dag, hvis jeg sidder og samler låte, så er bare hjernen her. Så har du af med den hånd. Den ene dag, jeg var så glad for, at jeg havde jagt på, så sejlede den op, og så brugte den Bagom? Okay. Det er sgu avanceret. Ja, det er meget avanceret. så skubber jeg bliver bare med, så skubber jeg. Så langt så vælter den rundt i døgnet, og jeg skal sgu da ikke gøre det. Den savner en lille legekammerat. Er du sindssygt, at vi kan have boksebold? De plejer at have børn med dernede. Nogle gange, der er nogle der hvor de står, der er der i nogle huse, der bor nogle børn. Nogle gange så kommer de med i kufolden. Jeg tror, jeg er stoppet med at tage min kufolden nu, fordi jeg ved aldrig, hvad den laver. Den der. Det er mere lige lige så overfaldet, sådan en lille følge. Ja, der kommer lige en speedkant. Mor, hjælp mig. Ja, sådan der. Ja.
Så trækker du bare i den side, den skal til. Bare se det, Christian. Se det. Familie derude ved. Så prøv at hugge den lidt med hælene, så du får lidt fart på. Det er gå. I behøver slet ikke gå med. Ja, så. Jo, kom nu bare. Husk at holde tøjlerne stramme. Så når den lige pludselig sætter i bevægelse. Se, mor, den gider ikke gå